der var mange i min klasse, der først fandt ud af, at jeg spillede fodbold efter et år faktisk, fordi jeg har gået lidt og holdt det hemmeligt. Så det med, at de bare lærer mig som den, jeg er, det sætter jeg stor pris på. Jeg hedder Laura Frank, og jeg er 23 år gammel og spiller fodbold op i Fortuna Hjørring og læser til sygeplejerske herude på UCN i Aalborg. Det med, at man ligesom lærer Laura at kende som bare Laura og ikke fodboldpigen, det kan jeg godt lide. Fodbold, det er jo ikke altid medgang, men man går også modgang, så man har også brug for nogle kammerater, der støtter en på nogle andre punkter, der ligesom kan snakke med en om skolelivet eller hvad der sidder hjemme i familien. Frem for at det altid handler om, at man spiller fodbold og hvordan det går på banen. Det er dejligt at have to identiteter, hvis man kan sige det sådan, at jeg har mit fodbold, og så har jeg min skole. Nordjysk Elitesport, de gør en stor del af det, sådan at jeg kan kombinere min fodbold med skolen også. De hjælper mig med, at jeg har en study buddy, som hjælper mig i forhold til, at når jeg ikke er der til lektionerne, at de kan tage lidt noter til mig, men også hjælper med at planlægge, sådan at mine praktikker kan gå op med fodbolden også. Praktikken, det fylder en stor del af det at være sygeplejerske. Altså, vi er jo næsten afsted hvert semester faktisk, og det tager meget, meget af min tid, så de hjælper mig med at kunne planlægge, at jeg kan have min praktik op i Hjørring, hvor jeg spiller fodbold, frem for at jeg skal sidde i Aalborg og pendle endnu længere, end hvad jeg gør normalt. Altså, det er jo egentlig bare en kæmpe støtte og hjælp til at kunne kombinere fodbold, eller kombinere sin sport med skolen. At de kan hjælpe en til at snakke med skolen omkring, hvis man har brug for at få rykket nogle eksamener. Man har brug for at få en study buddy, som jeg har, som man kan kombinere det. En kæmpe støtte.